I Danmark er der ca. 230.000 bloddonorer, men vidste du, at der hvert år er brug for ca. 30.000 nye bloddonorer i Danmark? Ved hver donation bliver der givet 450 ml blod, og hver portion kan være med til at redde 3 menneskers liv. Det blod, der bliver doneret, bliver fordelt blandt patienter således. 39% bruges til behandling af kræft, 20% bruges til behandling af hjerte-, kar- og lungesygdomme, og 41% bruges til behandling af andre patienter. En bloddonation tager kun 10 minutter, og samtidig gør du en god gerning. Det eneste, der kræves af dig, er et sundt helbred. Derudover skal du minimum være 17 år og veje mindst 50 kg. Der er ingen smitterisiko ved bloddonation, da der kun bliver brugt engangsnåle og sterilt udstyr. Tænk, hvis det var dig selv eller de nærmeste, der fik brug for blod for at overleve. Drop undskyldningerne. Bliv bloddonor i dag.